fast alle sammen. Velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage et eller andet sted. Kan man godt sige tilbage et eller andet sted. Velkommen tilbage til kanalen, fordi jeg ikke oplevede det rigtig lang tid, og nu skal I bare høre her. Jeg ved godt, så kommer der, Krause, det har aldrig oplevet det, bla bla bla, og så videre. Og ja, det er rigtig sjovt, men faktisk så, for det første, så er jeg ikke magtet at spille FIFA. Det er det første gang, jeg er inde på FIFA i sådan en uge eller sådan noget. Jeg er ikke magtet det, sorry to say. FIFA 17 er ikke mit spil. Det sagt, så havde jeg faktisk to videoer, der skulle have været ude, som back to blev ødelagt af, at OBS simpelthen vælger at være det mest skrald program nogensinde. Selvom, altså jeg ved ikke, man kan ikke rigtig klage, fordi det er gratis, så det er sådan lidt, altså, jeg kan ikke rigtig klage, fordi jeg har ikke betalt for noget, så hvorfor skulle jeg forvente, det skulle være godt et eller andet sted, ikke? Jeg ved ikke godt. Men alligevel, den første gang, så har jeg optaget hele Team KL Squadbuilding Challenge'en, indtil jeg så stopper optagelsen og finder ud af, at jeg faktisk har glemt at optage, den er ikke optaget med min mikrofon. Den er måske så lidt på mig selv, fordi jeg ikke, altså jeg glemte at tjekke, om den havde sat det til ind der, men stadig sådan lidt mærke, hvorfor den slår den fra. Men okay, den anden gang, det var fordi, at det var nøglekamp i sidste uge, der optog jeg hele lortet. Da jeg så trykker stop optag, mit OBS, det valgte til blandt at crash, det vil sige, jeg mistede faktisk optagelsen. Så ja, det er rigtig sjovt, og det er rigtig dejligt, når man i forvejen ikke rigtig har lysten til FIFA, men så endelig starter det op og tænker, okay, nu optager jeg noget, og så, ja, så kan man ikke rigtig lægge det ud alligevel. Så nu prøver vi endnu en gang, og det er sådan lidt, sådan det eneste, jeg uploader FIFA på min kanal her for tiden, det er faktisk Squadbuilding Challenge, og et eller andet sted, så må jeg sgu give EA. Hold kæft, hvor er det en fed feature, de lavede. Jeg elsker Squadbuilding Challenge, det er sådan set også den eneste grund til, at jeg har overhovedet at gå på FIFA, men det skal så siges, ny serie, kom snart, trust me. Men nok snak, jeg har aldrig med at snakke rigtig lang tid, og jeg kan allerede mærke, at min gennemsnitlig afspillingsvejhed er faldet med 50% her, og jeg har allerede fået sådan 5 milliarder kommentarer med, hvorfor sagde du snakker så lang tid i starten, så ja, hold nu kæft med det, ikke? Lad os bare komme i gang. Som I kan se, har vi først her Chelsea vs. Arsenal, London, der be it. Og jeg har selvfølgelig selvstrøg på, keep the blue flag flying high. Lad os egentlig bare tjekke med det samme, hvad har vi Arsenal-spiller? Vi har en fucking mange Arsenal-spillere et eller andet sted. Lad os bruge Chamberlain, han er vores lavest rated spiller, så har vi, jeg vil helst af min lavest rated spiller. Og her kan vi bare bruge, Ivanovic, jeg tror godt, vi kan få ham brugt i hvert fald. Hvis vi gør sådan her, og så skal vi sådan set bare have sådan to flere sjældne spillere, og sådan, vi skal egentlig bare sætte spilleren på resten af holdet, så ja, jo, ja, det vil egentlig ikke så forfærdeligt svært. Lad os bare lige tænke, hvad hedder det, Shea Given, som den ene målmand der, og på næste centerback, eller på sådan de to andre centerbacks, har vi ham her, Espinosa? Ja, hvorfor ikke? Vi har igen, jeg vil helst gerne bruge det lavest rated, men Carvajal er vild, så vi... Fuck, jeg kan købe Carvajal for 800 coins. Og nu bliver jeg spammet på mobilen. Venstre midt, hvem har vi der? Der har vi Chatley, kan vi passende sætte ind. Højere angriber, jeg ved ikke om vi har nogle højere angriber, men vi har til gengæld forhåbentlig en højere ving. Okay, vi har ikke nogen højere ving heller. Har vi nogen venstre ving, vi kan bruge der? Vi har ikke nogen. Okay. Angriber. Yay. Kunne vi så egentlig bare gøre sådan her? Jeg går ud fra, at... Okay, det var ikke lige sådan, jeg skulle gøre det, men... For fuck's sake. Jeg går ud fra, at vi skal faktisk kun have 85 i Holland, så... får jeg egentlig høj nok? Ja, jeg burde få høj nok rating på det her project. Lad os egentlig bare... Vi skal jo sådan set bare have en Premier League-spiller ind på den sidste plads. Jeg tror ikke engang, han behøver at være Premier League-spiller, han skal sådan set bare være angriber. Vi har, Diouf, sætter vi ind. Bum. Op på toppen. Done. Videre. Monaco versus Nice har vi her. Hvis bare en spiller fra Monaco, en fra Nice, minimum 7 fra Ligøn, og så 4 sjældne spillere. 90 vurdering, eller 90... 90 vurdering, okay. 90 Holland, og 75 vurdering. Så vi går til Ligøn, den er her, og vi kigger på Monaco. Der har vi masser af spillere at vælge imellem. Vi skulle have nogle sjældne spillere i hvert fald, så lad os tale lidt meget som den ene af de sjældne spillere. Og lad os gå hen til Nice, og der mangler vi så faktisk en. Fuck sake, okay. Nå, men så lad os lige hurtigt gå ud og købe en spiller fra Nice meget hurtigt. Der er faktisk en videoeffekt, jeg altid har haft lyst til at lave. Nu vil jeg lige prøve at gøre det. Okay, vi skal have en spiller fra Nice på holdet. Og bum, der er han der. Okay, det der var så fucking lamt. Holy shit, man.
Men anyways, videre til de sidste franske spillere her. Hvor meget vi skulle have? 4 sjældenspillere, vi har allerede en, så vi skal sådan set bare lige have 3 flere. Vi kan passe til tage ham her. Vi har ham, hvis den gad at trykke R2, ja tak. Ham der også. Og har vi flere guldspillere? Vi har ham her. Jeg har ikke så meget for brugen faktisk, fordi han er sølv. Lad os tage, lad os egentlig bare tage Braithwaite der også. Så vi sætter dem ind i hvert fald. Det vil sige, det er sjældne spillere sorted. Og der står, at vi kun skal bruge 7 spillere fra League 1. Men det er bare sådan, altså virkelig skal bare sætte resten af spillerne ind som League 1-spillere. Det, ja, det får jeg lige hurtigt gjort. Og således er vi næsten done. Jeg har godt nok ikke en venstre midt fra League 1, men altså vi kan sådan literally sætte, vi kan sådan, altså literally sætte hvilken som helst fucking spiller ind, jeg vil have. Altså, lad os finde en random bounce-spiller at sætte ind. Lad os egentlig bare gøre det. Hvem har vi? Giv mig lige en non-rare det mindste. Lad os tage ham her. Henry, sæt dig ind. Bum. Så nemt er det. Næste squad rating challenge. Juve versus Inter. Så her, ikke nogen rating. Til gengæld skal alle spillere bare være guld. Det vil faktisk næsten hellere have en rating, fordi det er sådan, alle spillere er guld alligevel næsten, når jeg laver dem her. En Juve-spiller, en Inter-spiller, og så alle 11 spillere skal i hvert fald bare være fra Serie A, og minimum to af dem skal være sjældne. Så lad os lige få gjort det hurtigt. Lad os tjekke, hvem har vi fra Inter. De er lige her. Der har vi, ja, vi har sindssygt mange fra Inter egentlig. Hold da kæft. Okay, vi tager ham her. Og hvem har vi fra Juventus? Der har vi Lemina også. Så ham sætter vi selvfølgelig ind her. Vi sætter ham her ind her. Og vi har allerede en sjældent spiller også. Nu kigger vi så, hvad har vi af højreback, Calciari. Basta. Centerback. Vi skal egentlig godt tage den ene rare her. Det er Mario. Og så har vi Gamberini. Gamberini. Det er sådan, man udtaler det navn. Venstreback. Radu. Så har vi egentlig... Okay, så har vi for mange sjældne spillere. Så vil jeg ikke spille en sjældne spiller her i hvert fald. Så tager vi... Ham her er rigtig langsom. Faccio, ja for helvede, væk bare dig. Defensiv midtbane. Egentlig, sådan måden jeg vælger på, hvilken spiller jeg skal vælge, det er egentlig bare, jeg sådan kigger på pace. For eksempel her. Hånd da. Skide nemt. Jeg har ikke nogen venstre midt, okay, fint. Det tror jeg dog godt, vi kan fikse. Sosa sætter vi ind her. Jeg ved godt, lavest pace, men vælger du af højbredde, så lad mig nu lige i den her omgang her. Og sidst men ikke mindst, en angriber. Eller det vil sige, det er sådan set tænkt set ikke mindst eller sidst, fordi vi skal lige have endnu en spiller fra Calcio A, men det kan faktisk bare være hvilken som helst spiller, fordi vi allerede har høj nok kemi i forvejen. Så hvem har vi? Han skal sådan set bare være guld. Kom frisk, en eller anden. Vi tager ham her. Sådan. Og 3 ud af 4 er altså hermed done. Vi har endnu en tilbage her. Det er Sporting CP versus Inter. Nok den nemmeste af den alle sammen. Fordi vi skulle sådan set bare bruge en spiller fra enten Sporting eller Porto. Så vi går ned til Liga NOS. Den har vi der. Og så har vi FC Porto. Ja tak. Der har vi fx ham med Adrian. Og så har vi... Lad os se. Har vi nogen fra Sporting i stedet? Altså ja, vi har ham her Adrian. Eller ham her Adrian siger... Altså jeg der spillede FIFA 13. Adrian var fucking best. Giv mig lige ret i det. Og så sådan, der er 6 flere af dem skal være for Liga NOS, altså, og det kan jeg nemt klare. Nemt. Nemt igen. Og sidst, men ikke mindst, der igen, det kan være hvilken som fucking hell spiller, jeg har lyst til, det skal være. Så hvem kan vi tage? Skulle vi tage en eller anden bronze? Skulle vi ikke bare tage ham her? Det skulle vi da i hvert fald. Den er klaret. Bum. 4-4 done. En premium sølvspillerpakke. In the bank. Og vi får ikke mindst en megapakke. Yay! Som 100p kommer til at være fucking skrald, når jeg åbner den. Men anyways, lad os komme direkte til pakkerne. Så lad os tage dem her med det samme. De plejer normalt at ligge i rækkefølge efter, hvad dyre de er, tror jeg da i det mindste. Jeg ved i hvert fald, at...
Okay, det kan godt være, at jeg er forkert på den. I hvert fald, vi starter med den her premium sølv spillerpakke. Hvad får vi her? Ikke noget specielt... Altså, det kan jeg ikke sige nu, jeg har ikke set pakken. Får vi nogen fra de her? Vi får en fra Æresdivise, han kan måske være noget værd. Vi får endnu en fra Æresdivise, han kan måske også være noget værd. Vi får endnu en fra Æresdivise, han kan måske også være noget værd. Vi får også en fra MLS, kan måske også være godt være noget værd. Gennem resten i klubben går videre til næste pakke. Premium med guldpakke. En 15K. Det ved jeg egentlig ikke, hvad størrelse den er, eller hvad meget plejer at koste den her pakke. Men vi åbner den i hvert fald, og vi får selvfølgelig shit. Venstre ving for Portugal. Hvem mund det er? Er det Ronaldo? Nej, det tror jeg ikke lige, det er. Det er brug, men vi får selvfølgelig. Vi har en premium guldspilpakke. Jeg mener altså bare, det er 25K pakke dem her. Jeg gemmer megapakken til sidst. Det er en 35K pakke. Jeg er i hvert fald 100% overbevist om. For Sosa, ham har vi lige brugt til en af Scott Benningtonsen. Ellers, ikke rigtig noget. Gemmer ham i klubben og kig til resten. To pakker tilbage. Premium guld spillerpakke. Ikke noget Walker denne gang heller. Heller ikke noget stort, for vi får tre rare spillere dog denne gang. Er det Kevin Trapp, vi får her om Trefish-rated målmand fra PSG, faktisk rimelig decent i sig selv. Vi får også, vi får ikke rigtig noget, vi kan bruge til noget som helst faktisk. Wow, hold da kæft. Og sidst, men ikke mindst, så har vi altså mega pakken her. Får vi noget, vi får, okay, vi får den godt niks. Okay, vi får en 4-fish-rated i det mindste. Det er Kuchau, yay, som ikke går for noget som helst. Får også transferred Kolochichak. Ja. Og ikke rigtig sådan nogen andre gode spillere. Wow, det var, ja. Jeg ved ikke, altså, ja, som jeg siger, jeg forventer ikke rigtig noget pakkerne. Det var sådan, whatever. Så når vi har ringet til transferlisten, og vi diskarter resten. Og så var det også det for den her video her, som I har ventet 2 uger på at se nu. Hold da kæft. Var det virkelig det værd? Det tror jeg ikke, det var. Men ja, som sagt, hold udkig efter kommende serie meget, meget, meget snart igen. Jeg føler, jeg har sagt, der kommer noget nyt sådan i mega lang tid. Der er ikke kommet noget nyt overhovedet, men det kommer. Okay, trust me. Hold det. Okay, please. Tak. Anyways, så er der altså ikke rigtig andet at sige end tusind gange tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I er nyt video, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den. Hvis I er nyere på kanalen, så kan I selvfølgelig endelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Ja, så tæt på, så tæt på. Og rundt i 10.000 subscribers, så det kunne være pisse fedt. Hvis vi kunne nå det, så skulle vi lige se, om vi kunne gøre det. Endnu en gang, tusind mange tak, fordi er det som er alle sammen. Og vi ses.